Den her nummer 17 i øvelse 2, den skal køre lange metalrør. Til den opgave, der er 3 bundter. I kan se, der ligger et bund hernede for neden på grenreolen. En reol til rør, langrør og træstykker osv. Det kaldes en grenreol. Der ligger et bundt rør her, og så ligger der et bundt rør her. Og der ligger faktisk, skulle ligge et her, men det ligger faktisk placeret over på anhængeren herovre. Og vi kan lige prøve at gå over og se. Jeg skal nok vise her om lidt, hvordan I gør, og hvad I skal passe på. Men opgaven går i al sin enkelhed på, at alle 3 rør skal flyttes herover på anhængeren og ligge ved siden af hinanden her. Ikke oven på hinanden, men ved siden af hinanden. Det vil sige, at det inderste bund, I lægger, det der I kan se, der ligger der nu, det skal ligge så langt inde som muligt, så der er plads til bund nummer 2 og bund nummer 3 her. Og det allervigtigste, når I kommer herover og skal lægge dem op herpå, det er, at de kommer hen og rører ved enden. I kan faktisk se her på det rør, der ligger her nu, at det er helt hen og rører ved enden her. Og det bruger man sin sideforskydning til. Det skal jeg prøve at demonstrere om lidt, når jeg nu kører det bundt rør herover, hvordan man gør det. Og vi skal også passe på, at vi har sådan et hjørne, vi skal udenom her. Det kan man også bruge sideforskydningen til. Der er 2 måder at komme igennem porten på, og jeg vil gerne lige forklare, inden jeg starter maskinen. Det er, at man kan vælge at tage rørene fra reolen og køre herover, og så kan man starte med at bakke igennem. Det vil sige, bagenden den er igennem porten her først. De her 2 betonklodser, de illustrerer faktisk en port i en virksomhed, hvor I har nogle lange rør, I skal have ud inden for en eller anden produktionshal, ud igennem en port. Og det her, det er porten. Og det skal vi forsøge at få rørene igennem. Der er 2 muligheder, som jeg siger. Det er at bakke igennem. Det vil sige, at man har bagenden igennem her først, og der er det vigtigt her, det er centimeter. Det er så afgørende i den her opgave. Det er antallet af centimeter. Det vil sige, når I bakker igennem først, så har I betonklodsen her, så skal I have her fra betonklodsen ud til siden af trukken, der skal I have mellem 50 og 60 cm. Og der kan være en måde at gøre det på, det er at finde ud af, fordi hver sten her, den er 10 cm bred, så tæller I stenene hernede og siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, så cirka her, der skal jeres side af trukken være. Det er et spørgsmål lige åbne vinduet og kigge ud og så tælle stenene, hvis man sådan lige har, eller skal have fornemmelsen af, hvor mange centimeter vi har. Det er, når man bakker igennem. Der er en anden måde at komme igennem på, det er, at man kommer igennem med forenden først. Det vil sige, at gaflerne kommer igennem først. Og det vil sige, at man tager rørene derover og bakker ud, så bakker man herned langs med, og så drejer man gaflerne igennem porten først. Og det skal også nok demonstrere. Men der er det vigtigt, at I har de rigtige centimeter igen, fordi når I skal køre forlæns igennem, så er det nogle andre centimeter, vi snakker om. Der skal I her fra betonklodsen ud i siden af trukken kun have mellem 10 og 15. Det skal I meget tæt på. Det er meget vigtigt. Og har I ikke den rigtige afstand, og I begynder at lave noget fiddly-hut, så start forfra og sikre jer, at I har den rigtige afstand. Afstanden, det er så vigtigt i den her opgave, og det er uanset om I skal forlæns eller baglæns igennem. Lav I noget fiddly-hut, så start forfra og sørg for, at I starter med de rigtige centimeter. Nu går vi lige herover og kigger lidt, inden vi starter trukken, fordi det er også vigtigt, inden I optager rørene, at I har sikret jer, at jeres sideforskydning, det er sat i midterposition. Det er også vigtigt, at når I nu kører ind og tager rørene herinde i reolen om lidt, at I så kigger her, at afstanden her fra slæden og ud til enden er nogenlunde den samme som fra slæden og ud til enden i den anden ende. Hvis I er uheldige at tage den med en kort side og en lang side, så er det 9 ud af 10 tilfælde således, at den lange side, den er altid til den forkerte side, så gør I det kun besværligt for jer selv. Så det skal I starte med. Sideforskydning i midterstilling og forsøg at optage rørene så meget midt på som muligt. Det gør det meget nemmere. Nu skal jeg prøve at demonstrere for jer, hvordan I gør og hvad I skal være opmærksom på. Inden jeg nu begynder at tage rørene ud her, så skal I også være opmærksom på, at jeg starter med at tage det bundt rør her på min gaffelspids. Så bakker jeg herud og lægger det hernede på strøerne hernede. Men det, der er vigtigt her, det er, som i alle andre opgaver, det er jo, at I har jeres rør helt ind til gaffelhalsen. Fordi sådan et metalrør her på en gaffel, og den er våd, og det regner den dag, I skal have prøve eller øve bare til øvelsen, så skal der ingenting til for, at rørene glider af. Så det er rigtig vigtigt, at når I har rørene på, så kører I helt ind til gaffelhalsen og vipper tilter helt tilbage, så sådan set rørene ligger nede i sådan en kile her, i en sådan trekant her. Det er rigtig, rigtig vigtigt.
Og det, der er vigtigt her, når I så skal tage rørene hernede og helt ind til gaffelhalsen, det er, at I er sikret, at jeres gafler de er vandret. Fordi vi ser rigtig mange, som ikke op fra trukken kan vurdere, om gaflerne de er vandret, og så kører det frem med skrå gafler, og det vil sige, så kører det frem, nu er jeg det her gaflerne, og det her det er rørene, så kører det frem, nu kan de se røret, det bevæger sig lidt, jamen nu tror jeg nok, at min gaffelhals er inde ved rørene, så løfter de op, og så har de måske 10, 15, 20 cm for røret ind i gaffelhalsen. Og det er altså ikke ret smart, fordi det er faktisk dumpergrundlag, at man kører med røren derude. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg kan prøve at demonstrere det for jer, hvis vi lige kan få det i kameraet fra den rigtige vinkel, hvor stor risikoen den er. Nu lægger jeg jo det her ned på strøerne her, og så prøver jeg lige at lave den der klassiske, som man ikke skal, og det er svært at vurdere heroppe fra. Nu kører jeg stille og roligt fremad. Nu kan jeg se, at røret det bevæger sig, så vipper jeg bare tilbage. Og jeg er helt 100% sikker på, at jeg har ikke rørene helt inde ved gaffelhalsen her, så det er det, I skal være opmærksom på. Det er i hvert fald forkert, det her. Så nu lægger jeg lige røret ned igen og forsøger at gøre det på den rigtige måde. Sådan. Og så kører jeg stille og roligt frem nu, indtil jeg kan mærke, føle, se, at der er den inde ved. Så vipper jeg helt tilbage. Og så skal jeg også være opmærksom på, herover der har jeg sådan en markeringspæl, at hvis ikke jeg er helt tæt, så kan jeg lige bruge min sidebeskyldning til at komme forbi den. Lige snart jeg er forbi, så ind i midterposition igen. Nu vælger jeg i den her situation, at jeg bakker igen den første omgang, så kører jeg forlængelse igennem om lidt. Og nu skal vi om bagved og prøve at se, at jeg har den rigtige afstand, inden at jeg kører igennem porten her. Og det var her, jeg skulle have de der 50-60 cm. Og så må jeg lige prøve at kigge ud her og tælle 5-6 sten. Så bliver jeg ved med at bakke tilbage, indtil rør er helt inde ved betonkanten her. Helt indtil. Og så sidebeskydningen over. Og så begynder jeg at dreje stille og roligt her. Og det er godt ske, at jeg skal give lidt gas. Så drejer jeg og kører lige tilbage, og drejer og kører lige tilbage. Fordi jo flere gange jeg kører lige tilbage, jo større afstand får jeg med min truk herover. Sådan. Så kører jeg frem igen, for jeg kan ikke komme til at dreje derover. Så laver jeg sådan en S-sving. Så skal jeg både passe på min bagende, men om lidt så skal jeg også passe på min gaffelspidser hernede. Det kan I prøve at se her lige om lidt, hvor tæt jeg er på herover med gaffelspidsen dernede. Det skal jeg selvfølgelig være opmærksom på. Så bakker jeg tilbage igen, øger min afstand ind til betonklodsen. Og så drejer jeg bagenden ind mod betonklodsen igen her. Sådan. Så er jeg klar til at køre fremad og lægge den her over på strøren herover. Det handler om her nu her, det er, at nu har jeg lagt ned på strøerne, fordi nu skal jeg have den helt ud på gaffelspidsen. Og igen er det vigtigt, at jeg tager den midt på og løfter den op. Og jeg skal sørge for igen at komme udenom det hjørne, jeg snakkede om før. Så skal den selvfølgelig helt over røre ved det rør, der ligger, eller bundrør, der ligger på bagsiden der. Så når den derover, så kører jeg lige min sidebeskyldning helt over til højre her. Så kan jeg se, at det desværre ikke er helt over rør ved enden. Så kan jeg lægge røret ned på træstrøgerne op anhænger og køre sidebeskyldningen helt tilbage. Og så kan jeg faktisk gå ind og løfte mit rør her. Og så kan jeg køre sidebeskyldningen igen. Og det bliver jeg ved med, indtil at jeg er sikker på, at den er helt hen ved enden. Det her det er egentlig bare blot for at demonstrere. Det er den måde, man kan gøre det på. Så nu er det helt hen og røre ved enden, og det skulle gerne være helt ind og røre ved det rør, der ligger inde bagved. Sådan. Så nu kan jeg køre ud og køre over hen til sidst bundrør. Nu vælger jeg lige at demonstrere, hvordan jeg tager det her bundrør. Så inden jeg kører ind her,
så kører jeg nogenlunde ind på midten, ind ad tarren på gaffelspidserne. Og så når jeg har løftet den fri, så kører jeg sifeskyen over til venstre. Fordi så har jeg en chance for at komme udenom det hjørne derovre. Sænker den ned på træstrøerne hernede på jorden. Sådan. Sørg for, at min gaffel er næsten helt nede ved jorden og i vandret position, således at jeg kan komme helt ind ved gaffelhalsen. Så har jeg rørt nu. Nu forsøger jeg så at køre forlæns igennem, og det gør jeg så på følgende måde, at jeg drejer lige bagenden lidt heroppe, bare lidt. Fordi nu skal jeg ned og have min højre side oppe af betonklodsen så tæt som muligt. Det er jo de der 10-15 cm, jeg skal have ind til betonklodsen. Og det gør ikke noget, man ikke kommer derind første gang. Så kører jeg frem igen og laver de der berømte S-sving. Og igen pas på gaffelspidsen hernede i højre side, den ikke banker ind. Fordi rigtig mange har opmærksomhed om på bagenden. Og så kører jeg helt ind til klodsen. Forsøger at lave de der 10-15 cm herinde til klodsen. Og rørt helt ind til betonklodsen. Og det der er vigtigt her, det er, at jeg ikke gør, som jeg gør nu her. Kører frem således her og begynder at dreje. Fordi så mangler jeg en 30-40 cm i, jeg kan dreje røret igen. Så jeg skal starte med at dreje med det samme, når jeg har rørt her. Så starter jeg med at dreje her. Lige når jeg begynder at køre, så begynder jeg at dreje lige så stille og roligt. Og smyge røret rundt om hjørnet på betonklodsen. Hvis det kniver lidt, så kan jeg bruge min siveskyen. Og når den så er helt igen, så kører jeg siveskyen i midterstilling igen for at have balancen i rørene. Og kører over og lægger dem af i reol. Over i vandret her. Ned på rørene. Tilbage nu og tage den på gaffelspidsen. Det er cirka her. Så løfter vi os op. Og så lægger vi den der. Og hvis der så bliver sagt parkering, så holder man egentlig bare her. Og bliver der nu sagt parkering, man tilbage over anhængeren, så bakker man bare lige ud af rørene og sænker gaflerne ned til stenene lige uden for rørene. Så holder man stadigvæk inden for sit eget område. Trækker håndbremsen, sætter i neutral. Ja.